God rigtig glædelig påske derude alle sammen, hvis der ellers er noget, der hedder det. Jeg sidder her og nyder en af mine påskefridage, og så kommer jeg til at tænke på en påske for 5 år siden, hvor jeg havde det knap så godt. Jeg var ramt af stress, og jeg fik efterfølgende også en depression. Måske var jeg ikke sådan lige et oplagt tilfælde på at havne der, hvor jeg egentlig gjorde, fordi det, udefra så det jo egentlig meget godt ud, og der var heller ikke nogen, der var syge, og der var ikke nogen, der var døde, og børnene havde det egentlig godt. Jeg tror, at det handlede om, blandt andet, der var selvfølgelig mange ting i spil, men en af tingene, som det handlede rigtig meget om, tror jeg var, at jeg havde glemt at prioritere mig selv. Jeg havde glemt at lytte til, hvad er det egentlig, Sisse har lyst til at lave, og hvad er det egentlig, der er vigtigt for mig. Jeg tror, at i og med, at jeg har fået 2 skønne børn, som jeg helt vildt meget havde ønsket mig, jeg har også fået 2 ekstra børn, og jeg var en familiekonstellation, som man kan sige, det var meget smart, hvis jeg havde overskud i mit job, eller havde arbejdstider, som gjorde, at jeg kunne hente og bringe børn, og jeg kunne lave mad, og jeg kunne smøre madpakker, og jeg kunne lave lektier med børn og sådan nogle ting. Det var det, der var vigtigt i den periode, og det fungerede egentlig også fint nok i rigtig mange år, indtil det bare ikke rigtig fungerede for mig mere. Og jeg fandt mig selv i en situation, hvor jeg var mega stresset, og jeg havde store problemer med min mave. Jeg havde eksem, og jeg sov røvdårligt om natten. Samtidig synes jeg, at jeg vejede for meget. Jeg var sukkerafhængig, og jeg var i bund og grund rigtig, rigtig træt og energiforladt. Så jeg måtte jo prøve at finde ud af, hvordan jeg ligesom kunne vende den her bøtte til noget bedre. Og det er egentlig ofte det, jeg også oplever hos rigtig mange, overraskende mange faktisk, af mine slankeholdsdeltagere, især kvinder, som måske har nedprioriteret sig selv i en årrække. Og der vil jeg bare sige her på denne påskelørdag, det er for pokker så vigtigt, at vi passer på os selv, og vi prioriterer os selv, og vi giver os selv i virkeligheden iltmasken, før vi giver den til nogen andre, så giv den til dig selv. Du fortjener det derude, du kvinde. Så rigtig dejlig lørdag. Hej.